Hej og velkommen til kanalen, som i dag skal handle om bryn. Jeg vil lave en lille tutorial, hvor jeg viser jer, hvordan jeg former mine bryn. Og det vil jeg gøre med produkter fra Maybelline, fordi den her video den er sponsoreret af Maybelline. Først vil jeg vise jer deres nye kollektion, det vil sige, at nogle af produkterne er nye, andre er ikke. Men nu får I lige dem alle sammen at se. Først er der denne her, som er en ny madame, den hedder Brow Precise Fiber Filler. Fancy navn. Men det er altså en pensel. Børste hedder det. Der ser sådan her. Jeg håber, at kameraet fanger den. Som der er sådan nogle fiber i. Så er den her, som er sådan lidt mere pro i det. Hvis man virkelig går op i at få den tegnet sådan helt præcist, så tror jeg, man skal vælge den her. Det er sådan 3 øjenskygger. Og så følger der også en pensel med, hvor du ligesom kan gå ind og tegne fuldstændig præcist, hvordan brynene skal være, så du kan highlighte og contour brynene, og det er sådan noget fancy noget. Den har de fået. Og så er der denne her, som er sådan en, de fleste kender, med farve og børste. Så har de fået sådan en fancy lille en her, som er en helt lille pensel til at optegne brynene med, og der er også en børste i enden. Det er, hvis man gerne vil være sådan helt præcis i ens brynflow. Så er der den her Brow Drama, som ikke er særlig ny. Den har jeg talt om flere gange på bloggen, fordi det har været min favorit længe. Den har den her ret fine børste. Den findes i forskellige farver, og er sådan, ligesom sådan det, man kalder en brynmascara, som du lige kan gå ind og tegne med. Den findes også transparent. Ud af de her har jeg testet og fundet frem til sådan mine favoritter, hvis man kan sige det sådan. Det, som jeg synes, der er det bedste match, og det, som jeg synes, de fleste faktisk skal gå efter, uanset hvilken brand vi taler om. Og det er først og fremmest noget til at tegne brynene op med. Der synes jeg, at denne her Brow Precise Micro Pencil, den er ret fin, fordi der kan du simpelthen komme ind og tegne sådan små fine hår i brynene. Så den er blevet ret vild med. Og oven på det, for at sætte brynet og sørge for, at det hele bliver, hvor det skal, også lige toppe det med lidt ekstra fylde, synes jeg faktisk, at denne her med fibrene fungerer helt vildt godt. Fordi fibrene går ind og giver noget ekstra, ud over det, som en brynmascara normalt vil gøre. Der virker denne her altså helt vildt godt. Så som du nok forhåbentlig allerede har set på bloggen, har jeg ligesom fortalt lidt om, hvordan at bryn gerne skal formes. Og det er altså noget med, at man lige måler. Her skal brynet starte fra næsens ydre, og hvis man lige går skråt hen til næsebordet, jeg ved ikke hvad det hedder, og ens øje, der skal der gerne komme sådan en runding på brynet, og fra det yderste af næsen og ud, der skal brynet gerne stoppe. Så mit bryn er on fleek. En top 3 don'ts. Lad være med at tegne dem for mørke, eller for lyse i forhold til hårfarven. Lad være med at køre unibrow, og lad være med kun at tegne sådan en streg. Don't do it. Men det du skal gøre, det er simpelthen at tegne ind i brynet. Og det betyder, at du simpelthen tager, hvad end du bruger af produkter, og tegner brynet ind. Så det vil sige, at du tegner ikke sådan ud over brynet, men du tegner ind i brynets form. Hvis vi kigger på mine bryn her, så det er ikke fordi, det er så meget, der lige mangler. Men der er lige sådan et lille gap her, for eksempel. Og der er lige lidt herude. Og så kan man også altid godt lige bruge lidt længde på ens bryn. Så det er faktisk bare det, jeg ligesom tegner ind. Så skal I se her. Nu starter jeg med det herovre. Og der starter jeg altid med ligesom at køre under brynet. Så jeg følger altså brynets naturlige form her. Men simpelthen fortsætter under. Og så sørger for, at der lige her på midten er sådan en opadgående kurve. Så man ligesom får løftet brynet, får løftet øjet op. Så der tegner jeg faktisk bare lige ind i. Så efter du ligesom har kørt her, så plejer jeg også gerne at køre lidt op her, fordi at det skaber ligesom den her kurve, som vi snakker om, der gerne må være lidt opadgående. Og så simpelthen bare toner det ud her, og der tager jeg altid bare lige fingeren og lige kører. Så bliver det sådan lidt mest naturligt. Og herinde, der påfører jeg faktisk aldrig rigtig så meget, for jeg kan godt lide, at det er sådan lidt mere naturligt. Jeg håber, at I kan se forskel. Og det er ikke fordi, det kræver særlig meget. Det er 2 produkter og lige lidt øvelse, og så kører det.
sådan der. Det var det. Så er brynene klaret. Jeg håber, I kan se forskel. Nu har jeg fået meget mere form i ansigtet. Jeg håber, at du kunne lide den her video. Husk at like videoen, husk at subscribe hernede. Husk at dele den, hvis du kender nogen, der kunne få brug for de her tips. Og det tror jeg var det. Så jeg glæder mig til, at vi ses igen. Hej!